Tjelfe. Hvad er det, binder der? Halmballer, ikke? Ja. Hvad har du på vognen? Hvad har du på vognen? Baller. Og hvad mere? Græsker. Græskar. Ja. Baller. Og halmballer, ja. Hov, hvad er det her? Tjelfe. Hvad er det? Gældevogn. En hvad? Gældevogn. En gyldevogn. Okay. Okay, dernede. Kan man komme gylden dernede i? Hvad er du en bunderøv, Tjelfe? Når mor dernede. Møg dernede, ja. Er du en bunderøv? Tjelfe, er du en bunderøv? Nej. Hvad er du så? Tjelfe, hvad er du så? Er du ikke en bunderøv? Er du en sød dreng? Hvad Er du en stor dreng? Hvor kører du hen med traktoren? derovre? Ja, derovre. Hvad er det derovre? Er det marken? Hvad? Kører du på marken? Ja. Åh, det er der faldt af. Nå, faldt ballerne af. Åh. Nu røg vognen også af. Er det svært? Sådan. Hvor du hoster. Du skal holde dig for munden. Ja, hvad far og mor er enige om. Hvor kører du hen? Okay. Hej. Hvor? En dum den vogn der.